man has the strength of 100 bear. He sweats, he's a pilsner beer. When you caught him, out fly a swarm of bees. President Vladimir. Det er super, det der. Ketchup, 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 ketchup. Kruk er mors mest bedst. Stine, skal I bad? Jeg har tænkt på, at jeg kunne starte min egen forretning. Okay. Ja, og du ved. Bjergcykel. Den er anderledes. Er det en kunstinstallation? Nej, det er faktisk verdens. De laver nemlig hurtigste cykel. Rigtig hurtige cykler i Kina. Kan det være? Ja, det er mange kineser, for der er der med i Tour de France. Stine! Nu siger du Tour de France. Den her cykel, den har faktisk kørt Kina rundt på kun 2 kilometer. År. Vi skal altså kun køre 2. Godmorgen. Bjergcykel. Hvad siger du så? Den er flot. Yrsa er ret god til at lyve. Hey, prøv lige at se havelov med jul på. Er I klar? 3. 2. Kanontid, Krumme, og så var din far... Dejlige, store nødepatter. Det skjuleste afs. Endeligt. Det skjuleste afs. Was must you have to last me tak? Jeg har ikke læst på det. Jeg var syg. Der svarer et befæl! Det hedder det ikke. Jeg understreger svarer et befæl! Det er jo en konkurrence. Det vi har brug for, det er vinderinstinkt og fighterhjerte. Og det er ikke alle, der har klaret kottet. Sådan er det. Men de 5 champions, der skal repræsentere skolen, det er... Christian. Mora. Thomas P. Yes. Komme. Og... Hans, du kan flot med en bjætteplot på en f***ing plads. Hvis I vil se jeres sider, så er det her. Lad os stoppe. Bjergcykel. Hos mange, mange, mange. Vi står køl nu. Han bruger næsten en strøm. Hos mange, mange, mange. Seriøst? Fest hos mange. Pirret? Fest hos mange. Den virker! Den virker sgu! Min opfindelse virker! Troelsen! Vi er reddet. Vi kan købe ejendommen. Ja, vi kan ejde den alle sammen. Nej, så mangler jeg ikke en chef, jeg tror. Egentlig. Ole skal arbejde for det. Det er muslund. It's fun to stay at the YMCA. Det vil jeg gerne. Hvor er han? Er han ikke? Nej. Det kan jeg simpelthen ikke lide, det her, Jens. Hvor er han?